Hvorfor skriver næsten alle selvstændige fysioterapeuter det samme på deres hjemmeside som alle andre? Du er selvstændig fysioterapeut, og lige nu er din målgruppe næsten alle målt. Din markedsføring føles lidt som lotteri, og du skiller dig egentlig ikke ud fra mængden af fysioterapier i din by. Men sandheden er også, at de fleste fysioterapeuter har en patientgruppe, som de er allerbedst til at hjælpe, og som de synes er allerfedest at arbejde med. Og det er lige netop her, du kan skille dig ud fra mængden af fysioterapeuter i din by. Mit navn er Jakob, og jeg har selv praktiseret fysioterapi igennem 10 år og kender det med en svingende kalender. Jeg har lavet forløb til dig som fysioterapeut, der gerne vil skille dig ud fra mængden, som gerne vil have en kalender, der er fyldt med flere af dem, du er allerbedst til at hjælpe. Forløbet hedder Klient Klar, og det giver dig en skarp målgruppe, en stærk kommunikation, og så giver den dig et system, der hjælper dig med at fylde din kalender måned for måned. Hvis forløbet kunne være noget for dig, så book et afklaringsmøde med mig. Så tager vi en samtale, om det passer til dig, og om jeg kan hjælpe dig med at bygge en hverdag, der er endnu federe at være fysioterapeut. En lille ekstra bonus. Hvis du er en af de første 3, der kommer med på mit forløb, så sætter jeg 3 gratis annoncer op for dig, specifikt til den målgruppe, som vi finder frem til. Og jeg kommer ud og besøger dig på klinikken og tager nogle billeder, som du fremadrettet kan bruge i din markedsføring.